Hibomini var på Danmarks Læringsfestival og mødte eksperter fra uddannelsesverdenen. I vores Makerspace-univers gav de deres bud på de muligheder, forandringer og udfordringer, som kendetegner skoleudviklingen netop nu. Jeg tror, at skolen kan bidrage med et fællesskab. Det er jo vejen til verden. Det er den måde, man kommer ud i verden på, og det er den måde, man kommer til at lære og møde andre mennesker på, og både få faglighed og social kompetence. Man skal jo dannes til fremtiden, så det er både at blive uddannet og blive dannet på samme tid. Og møder man så også den her lærer, som forstår at få fat i en og fange ens motivation, så bliver det at gå i skole jo nærmest en hobby. Det er jo nærmest en hungren efter at lære noget nyt. Og man rent faktisk har plads og tid til det, altså skal bruge for det. Hvis du kigger dig omkring i familien, det kunne også være hjemme hos dig selv. Hvor meget tid er der lige til at stille den sult? Det værste ved skolen, det er stramme rammer om, hvad det er, vi skal lære. Det er den her bedre videnhed om, hvad der er det vigtige. Og at det er en bestemt måde at forstå læring på, som er noget, der bliver doseret, noget de skal, og noget, der bliver, også bliver målt på den måde, om de er gode eller dårlige til det at gå i skole. Vi har desværre en tendens til at tænke gammeldags læring, hvor vi stadigvæk står som læreren op foran med svarene, og så har man elever, der sidder nede på bænke og skal give de her svar. Altså jeg kunne godt tænke mig, at man arbejdede mere med det her open mind, at der er flere korrekte svar. Eller hvor jeg har det sådan lidt, jamen er der mange fejl? Fedt, så er du jo i læring. Har du lavet det hele rigtigt, så har du lært det jo. Der er helt klart behov for at tænke anderledes. Der, hvor jeg kan have min tvivl, det er, om de lærer det rigtige, om de får de kompetencer med sig, som de skal bruge, når de kommer ud på arbejdsmarkedet. Det er jeg ikke sikker på. Jeg mener klart, at folkeskolen som institution langt højere grad skal følge med tiden, og måske virkelig mest følge med børnene og den virkelighed, som de er i rundt omkring skolen. Teknologi danner grobund for nye læringsformer med afsæt i det 21. århundredes kompetencer og hvad fremtidens skole skal ruste eleverne til. Men hvilken rolle skal teknologien spille? Der er noget med det traditionelle, noget med det, man kunne kalde for det gamle, som vi nogle gange taler meget negativt om, som i virkeligheden skal gå hånd i hånd med det nye for at blive godt. Fordi ellers ender vi bare med sådan noget projektitis, hvor vi erstatter det ene projekt med det andet projekt. Og i virkeligheden så er jeg selv splittet meget i at sige, skal vi gå med, eller skal vi gå imod? Og hvordan gør man egentlig det? Jeg tror på det kloge, på den sunde fornuft i ens opdragerrolle er det samme i virkeligheden i skolen, og forsøge at gå med den der teknologiske landevinding, men en gang imellem også sige, prøv at høre venner, jeg kan lave mindst lige så god undervisning for nu at blive i skoleregi i et shelter i Hareskoven, og hvis det er det, der er den bedste vej til at nå den der åndelige berigelse, som vi i virkeligheden gerne vil, så er det jo det, jeg skal vælge som lærer. Så måske vi skal stille os selv det spørgsmål. Har vi det kritiske beredskab, der skal til, eller er det lige præcis det, der er et af kardinalpunkterne, at vi udvikler et kritisk beredskab til at kunne forstå, hvornår teknologi rent faktisk kan være frisættende, og hvornår det absolut er fordummende. Og der er også konkrete tanker om at lave forskningsprojekter, som ligesom er med til at definere, hvordan sætter vi en karakter på samarbejde, hvordan sætter vi en karakter på at kunne kommunikere, hvad vil det sige at få 10 i analytiske evner. Kig rundt omkring os her. Digital kreativitet. Hvordan kan man få et 12-tal i det? Det er svært at sige i dag. Måske er der nogle nye moralske, etiske, medborgerlige og demokratiske dimensioner, når vi kigger os lidt omkring i verden, i forhold til den forandringshast, der er. Måske er der nogle andre kompetencer, som bliver vigtige for skolen at forholde sig til. Vi kan ikke gætte på, hvad der sker om 30-40 år, det er klart. Men på mellemkort sigt, der kan vi sige, at der er behov for at kunne lære ting hurtigt. Man skal kunne agere sammen med andre. Der er behov for at kunne nytænke og være kreativ. Vi har den der forgøjlede forestilling om, at kineserne lige om lidt kommer og tager os. Det tror jeg ikke nødvendigvis, de gør, fordi hele den dimension af tillid og frihed, som vi egentlig arbejder på en bund af i Danmark, er i virkeligheden helt svaret på, hvad der er vores konkurrenceparameter. Og så være klar på, at det vi måske i virkeligheden præcis skal have fat i, det er jo evnen til at kunne tænke kritisk, at kunne være innovativ, at kunne forstå komplekse situationer, kunne arbejde tværfagligt, og være kompetente i vores kommunikation. Altså, at det er den type af kompetencer, vi skal leve af. For så tror jeg sådan set godt, så tror jeg nok, det skal gå. Så er jeg ikke så pessimistisk.